Hej alle sammen, jeg har set nærmere på to splinter nye mus fra Logitech, så se med her, hvis I gerne vil vide, hvad jeg synes om de her mus. Hej alle sammen, jeg glæder mig til at lave den her video, fordi jeg er en stor forbruger af Logitech's MX Master serie. Jeg har faktisk købt den her serie, siden den hed Performance og alt muligt andet hej, som den her mus har heddet før i tiden. Nu er der endelig kommet en version 2 af MX Master, og udover at du nu kan få den i andre farver, du kan få den i tre forskellige farver, den normale sådan sorte, og så en hvid, og så den her blå farve, som jeg var lidt, den var jeg lidt glad for. Til forskel fra den første version af den her mus, så er der kommet en masse nye fede ting. For det første, så har den noget, der hedder Dark Field teknologi, så nu kan du faktisk bruge den her mus stort set på alle overflader. Du kan bruge den på glas, du kan bruge den på alt muligt andet snask. Så har den også en ny forhøjet DPI, som er op til 4000, så det kan være, at der er nogle gamere, der måske alligevel gerne vil bruge den her mus til at spille med. Derudover så har den fået en knap her på siden, så hvis man trykker ned her, så er der faktisk en knap, og du kan bruge den til at holde den nede og lave forskellige gesturer og hvad end du har lyst til, hvis du programmerer det ind i Logitech's egen software. Derudover så kommer den her mus og også dens lillebror her, som jeg kommer tilbage til lidt senere, med en masse nye fede ting. Den kommer nemlig med det, der hedder Logitech Flow, som er et helt nyt program / styresystem, som gør, at du kan bruge den her mus på tværs af flere computere. Og du tænker nok derude, jamen det har de altid kun, fordi du kan trykke på 1, 2, 3 her i bunden, og så kan du skifte mellem forskellige computere. Ja, men det er ikke helt sådan, det fungerer, fordi du har altid kun parret den her mus med flere forskellige computere. Men det er ikke på den her måde, det her fungerer. Flow er et stykke software, du installerer for eksempel på din computer og på din bærbare, og så kan du faktisk drag og droppe mellem to forskellige computere, alt efter hvor godt dit netværk sådan kører. Og så kan du faktisk skifte on the fly fra din bærbar til din computer, uden at skulle skifte mus, eller skifte dongle, eller whatever. Så du kan faktisk få et helt sådan systematisk fedt styresystem i dit hus, hvor du har flere computere sat sammen. Og det er ret fedt, så du ikke skal ud og købe en mus til hver enkelt computer. Derudover så er batterilivetiden exceptionelt lang på den her. Den skulle vare, strømmen skulle vare op til 70 dage, og den har noget fast charging, så med 3-4 minutter i opladeren, så kan du bruge den en hel dag, uden at den løber tør, hvilket er super fedt. Derudover kan den bruges til Bluetooth, og du kan bruge den medfølgende dongle, hvilket er super nice. Den her mus, den er cirka til sådan min hånd, sådan en medium til stor hånd. Hvis du har en lille hånd, så vil du måske få problemer med at bruge den her mus. Derudover så er som også ved den sidste versionen af den her mus super glad for dens rullehjul her i siden, som jeg bruger i Premiere Pro, hvor jeg klipper rigtig meget her, bruger jeg den til at scrolle frem og tilbage mega hurtigt, hvilket er sejt. Hvis jeg skulle sige noget negativt, så er det lidt det samme negative punkter, som er ved version 1, og det er simpelthen placeringen af frem og tilbage knapperne. Det er lidt kringlet, hvor de sidder, hvis man har været vant til at bruge andre mus, for du skal sådan lidt tilbage med hånden for at ramme dem. Det er ligesom scrollhjulet i siden, som ligger der, hvor din tommelfinger normalt vil trykke på sådan de her knapper. Så der sidder noget andet, hvis du er vant til andre mus, men ja. Alt i alt er det her nok den bedste mus, synes jeg, der eksisterer til arbejdsopgaver. Hvis du gerne vil have en højere DPI osv., så er det gamermus, du skal se på. Men det her det er absolut en af de bedste mus til arbejde. Dette bringer mig videre til MX Anywhere 2, som er den her lille version af den samme mus. Det her er også version 2 og har mange af de samme features, som den store storebror har. Den har 4000 dpi nu, og den har også Dark Field teknologi, så du bruger den på alle slags overflader. Og jeg havde den her med til London, fordi jeg gerne ville bruge den on the fly, have den i min rygsæk, så jeg kunne klippe. Jeg skal bruge en mus, når jeg klipper, ellers så bliver jeg sindssyg. At bruge et touchpad, det går slet ikke. Så jeg ville gerne have en lille kompakt mus, jeg kunne tage med. Og den fungerer fantastisk til det her. Den har ikke helt så mange knapper som storebroren, men den har det samme sådan scrollhjul. Du kan låse med to hastigheder, du kan scrolle hurtigt igennem dokumenter med det her hjul, hvilket er fantastisk. Så har den faktisk en ting, som måske er lidt bedre for visse personer. Det er nemlig frem og tilbage knapperne. De sidder i midten og super lækre. Musen er den er væsentligt mindre, men alligevel lidt større end de her små kompakte
mus, man sikkert er vant til. Men den ligger igen ekstremt godt i hænderne, og jeg vil anbefale, at man går ud og prøver den. Og den har den samme flow-teknologi, som du har hørt om før. Så den her kan også bruges på tværs af flere computere, og du kan parre op til 3 sammen, hvis du gerne vil det. Alt i alt så er de her 2 mus fantastiske rejse. Den ene er en fantastisk rejsekompagnon, den anden er en fantastisk hjemme office kontor mus, som er fantastisk til alle de opgaver, du har lyst til at kaste efter den. Altså Photoshop, Illustrator, Adobe, alt muligt. Det her, det fungerer super godt med den her mus. Hvis du skal have en gamermus, så skal du nok se på noget andet. Men for mig virker den sgu egentlig meget godt til gaming. Jeg er ikke super hardcore DPI entusiast, men jeg synes, det fungerer ret godt. Det her, det er legit. Det her, det er min yndlingsmus. Min hånd ligger rart her i siden her. Jeg føler mig ikke træt, når jeg har brugt den en hel dag. Det er en dyr mus, så tænk over det, når I kigger på den. Prøv den først. Er det noget for jer? Er det ikke noget for jer? Men alt i alt, så vil jeg gerne sige, at den her mus har min varmeste anbefaling. Tjek den ud, hvis jeg har lyst til det. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad jeres yndlingsmus er. Det her, det er min. Jeg har ikke prøvet nogen, der er rar at have i hånden endnu. Det kommer måske, og så vil jeg selvfølgelig lære at få det at vide, hvad jeg synes, der er nicest. Så ja, skriv ned i kommentarfeltet, hvad for nogle mus I bruger, hvad jeres yndlingsmus er. Og så ses vi i næste video, hvor jeg anmelder noget mere grej. Og ja, vi ses. Hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.